Den burde være her et sted, den lille kirkeugle. Eller her. Eller måske her. Men det er den bare ikke. I 1960'erne ynglede over 1000 par i Danmark, men i dag vurderes bestanden at være nede på under 100 par, og ornitologer frygter nu, at kirkeuglen bliver den næste fugl, der forsvinder fra den danske fauna. Derfor har Skov- og Naturstyrelsen iværksat projekt Kirkeugle med Landboforeningen Agrinor som tovholder og i samarbejde med Dansk Ornitologisk Forening, Danmarks Naturfredningsforening og flere kommuner. Projektets kontaktperson i Østjylland er amatørornitolog Benny Christensen fra Østerbjerggrav ved Randers. Det vi gør konkret, det er, at vi forsøger at se, om vi ikke kan hjælpe med at øge ungeproduktionen akut. Det er den akutte første hjælp til kirkeuglebestanden herhjemme. Så det man gør i vintertiden og i yngletiden, det er, at vi forsøger at lære kirkeuglen, at daggamle kyllinger er med. Og så arrangerer vi os med de folk, der bor, hvor der er kirkeugler, som så får leveret gratis kyllinger også. Og så fodrer de så kirkeuglerne i forskellige intervaller. Når der er frost, så kan de fodre en gang om ugen, eller når vi kommer tæt på yngletiden, så fodrer de faktisk dagligt med en kylling per uge per dag. Og fodringen har været en succes. Man har lavet en beregning, der hedder, at herhjemme skal vi have ca. 2,3-2,5 unge på vingerne per par, for at bestanden kan bestå og reproducere sig herhjemme. Og i 2009 var det sølle 0,6 unge per par. Og der må man sige, at vi de steder, vi har fodret, har fået det op på fantastiske, må jeg sige, uden at juble alt for voldsomt her, så er det kommet op på 3,9 unge per par på de 35 steder, vi har været involveret. Og det er simpelthen et godt tegn på, kan man godt sige, at det er med succes, at vi har fodret de steder. Så lad os håbe, der kommer flere par med, og lad os redde den charmerende ugle. Kirkeuglen er Danmarks mindste ugle og på størrelse med en solsort. Dens primære føde er regnorme, biller, mus og smådyr, og den holder fortrinsvis til ved afgræssede eller fugtige arealer, i gamle frugttræer og popler, i lader og på loftsrum og i kirketårne, hvis den ellers kan komme til. For uden at være ansvarlig for fodringen, så tager Benny Christensen også ud og opsætter redekasser, og han har netop sat en op i Ålum Kirkes tårn. Mange danske kirker har i dag lukket deres kirketårne af, men Benny Christensen vurderer, at en genåbning vil have en positiv effekt. Jeg synes, det er vigtigt. Det har været et af uglernes foretrukne ynglesteder. Kirketårne, kirkegårde i det hele taget, så det er sørgeligt, at man igennem tiderne har valgt at lukke tårnen af. Det er der mange årsager til, at man har valgt det. Det er jo blandt andet, at man ikke ønsker kravefugle og duer ind og flyve frit, men lad os da få dem lukket op, og så lave, ligesom vi har gjort her, og sætte kassen op med direkte indflyvning. Det vil sige, at der ikke kommer fugle, og uglerne ikke kommer direkte ind i tårnet. Så jeg synes, det er vigtigt, og kan da kun appellere til, at diverse sogne, de tager kontakt til os, så vi kan få sat nogle kasser op. Og valget af Ålum Kirke er ikke tilfældigt. Det har jeg valgt ud fra, at der tidligere har været kirkeugle i Ålum, og der formodentlig, bliver nødt til at sige, i år er set en kirkeugle i Ålum by. Og ud fra det synes jeg, det var utrolig spændende at se, om man ikke kunne komme i dialog med menighedsrådet, som jeg gjorde via sognepræsten, og derved fik jeg lov til at sætte en kasse op her i tårnet, og det er jeg utroligt taknemmelig for. Mens vi var i gang med optagelserne, så fandt Benny Christensen en ny lokalitet til en redekasse, da han faldt i snak med graver Leif Bodilsen, der har en landejendom i nærheden. Med noget kreatur og noget afgræsning? Ja, også det der lidt kreatur og afgræsning, og naboen har lidt hestehold og så. Ej, ved du hvad, Leif, det lyder fantastisk. Og den har været drevet økologisk i 13-14 år nu her, så der skulle jo være en mulighed, jo. Ja. Ved du hvad, jeg har en kasse, der står dit navn på. Ja, det har jeg. Det er helt sikkert. Det skal ikke være det. Nej. Så finder vi ud af det. Det må jeg finde ud af. Ja, det er. Kaffe på kanden, så sætter vi den op. Ja. Der er mange årsager til, at kirkeuglebestanden er gået tilbage. Blandt andet har landbruget ændret sig fra små brug og til store produktionsenheder, og dermed forsvinder kirkeuglens fødegrundlag. Men vil man gerne hjælpe kirkeuglen, så er det først og fremmest vigtigt at fastslå, om man i det hele taget har en af slagsen på matriklen eller i nærheden. Og her finder vi så nogle af efterladenskaberne, som er karakteristiske for kirkeuglen. Og samtidig med, så ligger der sørme også en fin svingfjer for kirkeuglen. Og sammen med det kan man jo bestemme, om der er besøg af en kirkeugle. Og er man så heldig at have en kirkeugle i nærheden, så er det blot at tage kontakt. Jeg vil da appellere til, at man kontakter projektet og tager en dialog med os. Og har man kirkeuglen boende eller i nabolaget, så er vi meget, meget interesserede i at høre fra folk. Og
det kan næsten kun gå for langsomt. Det ser rigtig skidt ud for bestanden i Danmark. Så kontakt os, og så vil vi tage kontakt og så se på, hvad der er muligheder. Dels for at give råd og vejledning omkring eventuel fodring, opsætning af kasser og generel vejledning i, hvordan man måske skal pleje sit område og sin ejendom. Men man skal ikke begynde at fodre selv? Nej, det er meget vigtigt for mig at sige, at det er en rigtig skidt glidebane at komme ud på os selv og begynde at indkøbe kyllinger og eventuelt mus og hvad folk ellers kunne tænke sig at begynde at købe hjem. Fordi det skal man have en indsigt i, og man skal være sikker på, at fodret er i den rigtige stand, og det bliver gjort rigtigt. Så kontakt os. Og kirkeuglen skal have hjælp nu. Det ser rigtig skidt ud, og jeg er personligt bekymret for, om vi kommer i gang i tide med at gøre noget, så det er absolut største nødvendighed, at vi alle sammen, uanset hvilken fløj vi kommer fra, står sammen nu og gør en fælles indsats for at redde bestanden. Det ser skidt ud, men vi kan nå det. Det tror jeg på, ellers har jeg ikke deltaget i det. Så jo, lad os se, men det er nu. Og lad os så blot krydse fingre for, at indsatsen hjælper, så vi og vores efterkommere kan glædes over, at det lykkedes at redde kirkeuglebestanden i Danmark.